Hej, jeg hedder Jesper, jeg kommer fra Nyborg, og jeg vil kort forklare dig omkring vores bedst sælgende og mest populære vinter- og skijakke, som er den, der står i her, og den hedder Nanoq Scoreboy. Grunden til, at den her jakke er så populær, som tilfældet er, den har et rigtig smart design, den har en utrolig god funktionalitet, og du får rigtig, rigtig meget kvalitet for pengene. Hvis vi hurtigt skal prøve at vende, hvad der er vigtigt for en skijakke, så er den er vindtæt, den er vandtæt, den er håndbar, og så den er strækbar også. Du kender måske nok det, at du farer ned ad pisten, og du vil gerne have rigtig god gang i bevægelserne, men du føler ikke rigtig, at du kan bevæge dig på grund af, at din skibeklædning den er noget stiv. Der er det rigtig lækkert med en jakke. Den her, som er lavet i 4-dimensionelt softshell, at den ikke sætter begrænsninger for din bevægelsesfrihed. Hvis jeg eksempelvis gør sådan her, så føler jeg ikke, at beklædningen sætter begrænsninger, men blot, at den følger mine bevægelser i stedet for. Den model, jeg står i her, den er 100% vindtæt, vandtæt, og åndbar, den har faktisk en level 8000 membran, hvilket gør, at den har et vandsøgtryk på hele 8000 mm, hvilket er rigtig, rigtig godt, både for en vinter og for en skijakke. Udover det her, så er det klart, at der er andre detaljer, der skal til for, at det her det kan vi bruge skijakke. Eksempelvis så har vi håndledsvarmeren, som sidder hernede, hvor vandet varmer dit håndled, og hvor der er plads til tommelfingeren. Det her det er en rigtig god detalje, for når du så tager handskerne på, så slipper du for, at det kryber op, og det generer dig under skituren. En anden god detalje, det er, at du kan justere med velcro i bunden, sådan at der ikke kommer vind ind den her vej, men også at du får en bedre pasform. Og så har du selvfølgelig, som enhver god skijakke skal have, liftkortlommen hernede i bunden af ærmet, således at det er meget nemt, når du går igennem scanneren op til bjerg, at du bare lige kan køre armen igen til sætte bip, og så er du ellers bare på vej hele vejen. Andre detaljer, der gør, at det her er en rigtig god skijakke, det er sådan noget, som det indvendige snefang, som er det, vi finder her. Snefangen er til for, at det skal forhindre sneen i at komme op under jakken, hvis du skulle være så uheldig at falde. Det er ikke alle, der er lige så gode til at stå på ski. Jeg er i hvert fald ikke selv, så jeg synes, det er en rigtig, rigtig fed detalje at have et snefang på indersiden af en skier. Er du person, der ikke har lyst til at bruge den her, det her snefang her, så kan du faktisk bare klippe det fast via knap, sådan der, og så hænger den ikke og generer dig under skituren. Udover det, så kan du justere den ned i bunden via snøre, som gør, at vinden ikke kommer op under. Udover det, så giver det så også en rigtig, rigtig god pasform, rigtig pæn pasform, hvilket gør, at den her jakke sagtens skal bruges som almindelig fritids- og vinterjakke. En anden rigtig, rigtig god detalje, det er den her, vi har herinde. Det er inderlommen, så er du beregnet til at putte dine skibriller ind i. Når du har dine skibriller på, og tager dem af, så har du automatisk opbygget noget kondens inde i skibrillerne. Og selvom dine skibriller er antidug, så vil den kondens stadigvæk ligge sig på brillerne. Havde den her lomme været lukket, og du har lagt skibrillerne ned i, så er den kondens ikke kommet ud af skibrillerne. Den er lavet i net, det vil sige, når du så lægger dem ned i her, så kan brillerne stadig ventilere, og du er klar for til at tage dem på igen med det samme, uden at skibrillerne så er dugget. Udover det, så på indersiden, så har vi også en anden lomme, som den kan se herovre, som er beregnet til værdigenstande. Det kan være en musikafspiller, det kan være en telefon, det kan være en pung, det kan være rigtig, rigtig mange ting. Hvis du vælger at bruge den som, til din musikafspiller eller din telefon, som jeg kan vise dig her, ligesom det her, så oppe i toppen, der sidder det her ledningsloop. Og ledningsloopet, det er rigtig smart, for du fører simpelthen bare din ledning op igen, og så slipper du for, at det hænger og generer, og det hænger dingler, og måske endda falder ud af jakken. Det gør simpelthen bare, at du holder styr på din ledning. Det er også en rigtig, rigtig smart detalje. På ydersiden af den her lydås, der har vi vindklappen. Den sidder faktisk også på indersiden. Og den forhindrer vinden i at trænge igennem lydåsen. Det vil sige, at du bliver simpelthen ikke nedkølet igennem lydåsen. Det er også en rigtig smart detalje, fordi du kommer altså farne med en del fart på ned ad skibakken. Så ved du har den her, der beskytter dig, så er du rigtig, rigtig godt stillet, selvom der er meget koldt udenfor. Vi har også to lynlåslommer heroppe ved brystet til diverse opbevaring. Og nederst, der har vi to skjulte sidelommer, og de her sidelommer er, udover at være skjulte og udover selvfølgelig have en vis funktion, så er de faktisk fodret med flis på indersiden, hvilket gør, at har du meget, meget kolde fingre, så er det bare lige at stikke fingeren hernede i, og så får du varmen i løbet af rigtig, rigtig kort tid. Andre smarte detaljer, som den her jakke besidder, det er eksempelvis, at du har en flisfodret krave, som gør, at du kan holde varmen, du får lunet din hals rigtig, rigtig godt, når vinden står rigtig stærkt ind på dig. Så har du en hagebeskytter øverst på lynlåsen, så gør, når du lyner op her, så kan du ikke få hagen i klemme. En lille detalje, men den er rigtig, rigtig smart, og jeg synes, at jeg personligt ikke selv er ret rart at få hagen i klemme i lynlåsen. Den sidste gode detalje, det er hænden, som vi har heroppe. Har du meget nemt på, ligesom det her. Ønsker vi justere, så er du bare at trække ud i snøren her. Er du typen, der ikke vil gå med hænden, så kan du bare tage den af. Det gør også nemlig at blive bælgen her, og lynlås op i bunden. Den her jakke er som sagt vores bedst sælgende og mest populære skijakke. Den findes også til dame. Den hedder bare Lima i stedet for. Findes også i pigemodel. Den hedder også Lima.
skorpere, det er herre, og det er drengemøde. Det var alt herfra. Jeg håber, du får en rigtig god skitur, og så kan det være, at vi ses på pisterne.